Jeg har glædet mig til at hilse på jer, fordi på sådan en skoleår, som det vi står foran lige nu, der sker der rigtig mange spændende ting. Men min yndlingsdag på hele skoleåret, det er, når jeg kan få lov til at byde velkommen til jer. Fordi det er noget helt specielt og noget helt særligt at skulle starte i skole. Og det er rigtig mange år, vi skal være sammen. Og det bliver rigtig spændende. Og jeg kan se på jer, at I ligner nogen, der er vanvittigt gode til at gå i skole allerede. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Nu lige om lidt, så følges vi alle sammen over på den anden side. Og så skal I ind i klasserne og i gang med skoleåret. Og I skal have nogle bøger og nogle andre ting, og det bliver rigtig spændende alle sammen. Jeg hedder Kasper, og grunden til, at jeg har fået lov til at stå her og byde jer velkommen, det er, fordi jeg er skoleleder her på skolen. Og hvis der er noget, I gerne vil fortælle mig, så er I altid velkommen til at hive fat i mig, når I ser noget i skolen. Er I med på det? Er I klar til at starte i skole? Skal vi så ikke se at komme i gang? Og skal vi ikke få mor og far til at give jer en klapsalve, mens vi går derover af? Ja.